Wait, did she run away, Nathaniel? Where the fuck did Karina go? Why did she run? She wasn't about her life. Fucking pussy. Welcome to the League of Draven. Guys, Katarina's coming bot lane. Actually, no. Oh wait, what? Where's she going? Sniped. Det var da ikke så hurtigt om at se. Oh. Okay, seriøst? Hallo? Easy game. Hvad siger du? Hvad siger du til de der binds der? Men æger han ikke lige? Hallo? What? Jeg er ligeglad. Du skulle nok have gemt bitingen. Ja, jeg tror... Ja, det vil vi også have. Vi vil gerne have, at de kommer bot. Bare lad være med at binde Espeon, fordi han står bare der alligevel. Han er ikke nogen trussel. Lige nu. Men hvis vi bliver ganked, ikke? Så der for eksempel, ikke? Nej, what? Hvordan giver det der mening? Var det ikke quadra? Det jeg sagde, altså det vi vil gerne have, at de er nede hos os. Jeg failede endda en af mine økser, holy shit. Vi kan se S. Ja, mand. Jeg har brug for hjælp til at æde al den her koldskål. Vi har 3 liter koldskål og 2 kilo kammerjunge, der udløber i morgen. Jeg udløber i morgen? Jamen jeg kommer bare forbi i morgen så, Nævnlej. Nå, der er det jo for gammelt. Nej det er jo, hvis det udløber i morgen så... Okay. Det er mindst holdbart til i morgen, så... Det kan Nævnlej, ikke... please. Nævnlej, jeg kommer hen til dig i morgen, og så æder jeg al din koldskål. Okay, skal vi se ham der Graves der? Skal vi se det der? Skal vi se det der? Er du klar? Det er det der mit der. Så gør han... Hvad fuck laver han? Gal. Åh, hvor er det godt. Hvor er det godt. Douche. Heal for evigt. Men hvis jeg har rejuvenation på, så modtager jeg også healing. Er det sådan, det fungerer? Hvad? Okay. Jeg sejler så OP. Der er der stadig i lang tid. LOL. Er der også sejles? Easy. Hjælp mig, hjælp mig. Om 5 sekunder skal jeg Jeg skal bare væk. Og væk. Fucking outplane. Du er så død. Hvad? Så du det der? Så det gør. Shit, jeg blev skubbet. Yes. What? Pathing? Okay, what? Det der skal... Wow. Oh, What? satisfying damage. No.
You can do it. Ja! Ja, tak.